Jo, hvad så allesammen, jeg er velkommen til den her video. I kan se, jeg står foran en masse computerdel her i dag, og det er simpelthen fordi, vi skal bygge min nye gamingcomputer i samarbejde med Magnetron. Jeg har Mathias her, som arbejder for Magnetron, og han havde det her kabinet med til NPF, som jeg synes står voldfedt, og derfor tænkte jeg, at jeg også vil have en computer i det kabinet. Jeg har bygget en computer for ikke så lang tid siden, en Threadripper computer, som jeg sagde, der var en af de Danmarks bedste PC'er. Men når det kommer til gaming og streaming på samme tid, så kan den godt blive lidt forvirret. Derfor har jeg tænkt mig at så spille på den her, og så skal min Threadripper PC bare sidde og streame. Og den her PC, den er rimelig specielt bygget lige her. Vi har allerede tabt og lavet en klassisk Linux her. Vi har et kabinet her, som der er købt fra USA. Vi har også købt den her fra USA. Det er rimelig meget specielt. Og det er en af de store ting, vi skal have i dag, det er, at vi skal dele CPU'en, vi har. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det altså, hvor man tager den her CPU her. Og så er det, man tager skallen her. Den her grå skal, den tager man og popper af. Og så teorien til bedste gang 10, og det kan altså godt gå galt. Det satser vi på, vi ikke gør. Eller det ikke sker. Så, men hvis det er, man godt vil have en computer her, som der er lige så specielt bygget som min, så kan man altså tjekke Magnetron ud. Der er link nedenunder, og det er nogle rigtig flinke gutter derinde. Blandt andet Mathias. Han er en flink fyr. Så Magnetron, det kan helt klart anbefales, hvis I skal have bygget en computer lige efter jeres hjerte. Så tjek det ud. Men ja, jeg tænker, vi skal til det første, og det er, at vi skal have deleted den CPU her. Det er med at holde næver den. Det skal nok blive spændende, ja. Så vi rydder lige bordet her, og så får vi sat det op. Okay, vi har simpelthen sat det op her, hvor den skal deletes. Og det vi gør, det er, at vi tager skallen af, som I kan se lige her. Den tager vi altså af, og så er det, vi placerer noget flydende metal ind under. Så den får noget bedre kontakt her, og det tager altså cirka omkring 20 grader af, fordi når vi skal overklokke den her til 5 GHz, og det er altså helt meget, når den er sådan 3,7 eller noget. Det er en hel GHz ekstra, hvis lidt over endda. Og den bliver altså lidt varm, den bliver op til 95 grader uden det her, men den kan blive omkring, hvor meget den tog af, var det sådan? Jamen altså, ned fra 95 til omkring 70 med 5 GHz, hvis man skal tro på, på alle dem, man sidder og snakker med. Altså, det, jeg oplever det selv på min egen. Er du klar til delanding? Er vi klar? Det er nu. Tidens. Og så sidder man til buen dernede. Og så er det, du bare skruer pladen af. Kan man se, den bevæger sig. Var det den? Ja. Det siger bare skrald, når du er. Fuck, man. Jeg skal nok lige teste CPU'en, sådan inden om den faktisk virkede fra fabrikken af. Så jeg sidder CPU'en simpelthen med den lille fine kølerpas, der nu er. Men det er netop også derfor, at man gør det. Altså man piller den simpelthen af for at komme ud over det her kølerpas der. Så guys, hvis I ikke lige helt fanget, hvad delingen det var, det er altså, hvor man åbner CPU'en, og så tilføjer man lidt ekstra flydemetal, så den her plade, der skal køles ovenpå via CPU-køleren, den ligesom får bedre kontakt, så det siger lidt sig selv. Det jeg så gør her, det er, at jeg fjerner det silikonelim, som sidder for fabrikken. Det fjerner jeg for, at når jeg sætter hætten på igen, så kommer den ned og rører ved CPU'en. Nogle på nettet, de fjerner det fuldstændigt, altså så den er helt ren. Det er en lille smule imod, fordi hvis du gør det, kommer heatspreader ned og hviler ned på CPU'en. Jeg har ikke nogen fornemmelse af, hvor skrøbelig den CPU den rent faktisk er. Jeg har ikke lyst til at brøle ud med andre CPU'er, så jeg efterlader altid en lille smule af det. Jeg vil da ikke anbefale, at I gør det her derhjemme, men jeg har 100% styr på det, fordi det er virkelig risikabelt. Og Mathias er fra Magnetron, han har trods alt prøvet det et par gange efterhånden. Det lykkedes alle gange indtil videre, men jeg er simpelthen ikke glad for det. Så guys, hvis I bygger sådan en computer her selv, eller I ligesom bestiller en, så gør det her selv. Lad være med at gøre den her del her, det er egentlig bare fordi, at jeg godt vil have så meget power ud den som muligt. Og så kan man ligesom gøre det ved at dele i den. Og det vil jeg ikke anbefale at gøre, hvis man venter, man ved det 100% af jer. Så jeg er en af dem, man gør. Jeg kan nok se en video på det, men man skal også være på den sikre side. Så enten så køb en, der er delet i forvejen, eller så bare smid den i. Sådan. Boom. Flot lille kugle. Okay, nu hvor vi har skidt CPU'en af, så skal vi simpelthen spille den i bundkortet her, for at det ligesom ikke bliver rykket helt vildt meget rundt, når vi sætter pladen på igen. Så vil man nok lagt mærke til, at den ligger lidt i den her retning, men det er fordi, når jeg lukker den, så flytter den sig. Sådan der. Den får du ikke til at flytte nogen steder, den der. Det kommer til at se frækt ud i 4K, det der. Jamen se alle fejlene. Okay, det vi simpelthen skal til nu, det er, at vi skal sætte den her lille harddisk, eller SSD hedder det så, NVMe, og jeg anser ikke, den var så lille her. Holy shit. Den har 4 gange så meget plads som min nye mobil. Gør der vel. Det her det er en lille motherfucker. Jeg tror godt nok, de var større. Men det er de sådan bare ikke. Men de skal så have ned i bundkortet her, i den her lille slot her. Jeg har bare sætte en finger på her. Bum. Bum, bum. Så er det altså lige. Der er godt med kølepasser på her, ikke? Ja, vi skraber den overflade af. Men du spreder det også ud, eller hvad? Ja. Så er den jo også ved at være mountet. Det vi skal så nu, da vi skal teste med det kabinettet.
Det her, det er strømforsyningen, vi skal smide i, og det er bare en 550 watt, men den er gold, og den skulle gerne have nogle dille blæser, mener jeg, vidt jeg ved, og den fik jeg til sådan 430 kroner inden på komplet eller andet, så det var en meget god kanal, jeg lavede der. Okay guys, jeg kommer lige i tanke om, at nu, hvor vi står på byhjulet, så kommer jeg lige i tanke om, at jeg har glemt mine ramklodser derhjemme, så vi er nødt til lige at låne nogen imens, men så må jeg smide min nuværende i, når jeg kommer hjem engang. Men SSD'en her, den skal sidde foran, og man kan faktisk godt have to. Det er et meget lille kabinet der, så du kan ikke have en normal 3,5 tommer. Det kan man faktisk godt. Nu hvor jeg sidder og modsiger mig selv, men det kan man godt, men når man skal have så mange blæser her, det er bare, der skal være god airflow og sådan noget, så det er godt nok med ligesom at have så mange, eller så lidt, der fylder som muligt. Derfor har jeg valgt at så smide min gamle SSD i foran her, skal den sidde her, og så har vi selvfølgelig den der indre to, og man kan faktisk godt stack to om på hinanden og så sætte to i her, hvis det er det, man gider. Det har så ikke valgt at gøre, men det kan jeg gøre på et tidspunkt, så du kan faktisk godt have to SSD'er her, så der er plads til en NVMe og så to SSD'er. Vi står så med det problem lige nu, at den her køler, den her strømforsyning, den passer sig ikke deri. Det er lidt røv. Så derfor skal vi køre til IKAST for at finde en, der vil bytte den. Plus det penge oveni, det er sådan set fint nok. Men det er lige en lifesaver, hvis den virker, det kommer til at køre så. Men det er stadig det er en god køretur. Der er lidt vej. Der er lidt, ja. Guys, vi er på vej lige nu ud og hente den nye strømforsyning, fordi som sagt, den var for stor til kabinettet, så vi er ud og skal ud til IKAST for at bytte med en, som der har en strømforsyning, der passer. Den er godt lidt ældre, og han vil også godt have lidt ekstra fond, det er så også forståeligt nok, den også dyrer. Så men den skal vi ud og hente, og så skal vi sætte den i computer, når vi kommer hjem, men det er altså en god køretur. Og hun er bare glad for, at hun bare skal sidde og vente, så det er nice. Okay, vi er simpelthen kommet hjem igen, og vi har simpelthen fået vores strømforsyning her. Det var den rigtige den her gang, håber vi. Og det tror jeg også, det er. Det er det. 600 watt, vi fik den byttet for 300 kroner ekstra strømforsyning, jeg havde til en goodie IKAST her. Så det var lige 2 timers køretur, vi lige var nødt til at tage, så det var lidt, det var lidt kaotisk, men vi er så smart ved at være der. Han har lige placeret 2 af de der fans der, nogle kineser fans bunden, som der så skulle skubbe noget luft op i grafikkortet. Og så skal vi ligesom have smidt strømstyrning i, og så også grafikkort, og så burde det faktisk hele spillet, håber vi, hvis den er. Det er lidt rigtigt jo, det satser vi alle pengene på. Jeg har godt nok taget et par timer det her, mere end det skulle. Vi har regnet med at være hjemme allerede ved sådan 15-16 tiden, vi var færdige, men tingene de trak sgu lidt ud, så det var sgu lidt ærgerligt. Men jeg hopper over på det kamera her der igen, og så skal vi lige have bygge resten af den computer der, tænker jeg. Det ser ud til, den køler eller den strømforsyning, vi har fået, den passer faktisk i vores kabinet, som vi også har håbet på. Det her på billedet, så begynder det altså lige noget. Vi har vandkøl her, som der skal byde luft ind her. Er det ikke det, den skal, eller hvad? Jo, den suger luft udefra. Den suger luft udefra, jo, og så spytter den det så ind igennem her, og så skyder den her det så videre ind igennem kabinettet. Det er faktisk smart, fordi så kommer der ligesom noget luft herinde, som der ligesom også kan afkøle. Det er det hele lidt af PSU'en og også lidt af grafikkortet. Og så har vi så de her 2 nede i bunden her, som der sådan er forholdsvis stille. Det skal meget gerne være rigtig stille, det kabinet her, med alle dele, vi har smidt i. Så de her 2, de skal blive meget flade, og de skal egentlig bare skyde luft op i vores grafikkort, ligesom ikke skal stå og svinge så meget rundt med den, de få fans, den nu har. Vi har godt nok haft meget bøvl i dag, så vi satser på, det virker, når det endelig kommer op og kører. Prøv lige close-up her, sæt i, vi har vores blæser der. Og hvad var det så, vi var i gang med nu? Vi er i gang med at sørge for, at de her blæser, der sidder i bunden, de kun kører 5 volt, så de ikke larmer. Men som sagt, hvis I skal have noget af det her billede her, ikke også, det vil nærmest være lidt dumt, fordi I mister garantien og sådan noget, så hvis I er ude på at risikere det, så kan man selvfølgelig det, men ellers, jeg ved ikke med AdWords, når man faktisk kan få sådan et billede her, men man kan bare spørge inde på Facebook eller e-mail eller sådan noget. Vi har planer om at lave build med til, og så sælge det. Ja, med samme kabinet og sådan noget. Men du har ikke garanti på CPU'en, hvis I skal lave deal ind. Vi vil godt lade være, hvis der er sådan, man gerne vil det. Ja. Det er klart. Så hvis man ikke skal ud i overklokken, så kan man egentlig godt bare undgå det. Ja, så man kan godt nøjes. Ja. Nu var behovet for jacks bare lidt aggressivt. og faktum er bare, at du kan ikke overclock de nye CPU'er til 5 GHz på alle kerner og holde dem på 5 GHz, uden at de bliver lidt upassende varme. Det er der ikke nogen, der har lyst til. Men altså idéen med den her maskine her også, det er ikke kun, den skal spille, men man kan jo også tage den med til LAN og så streame derfra. Fordi den har jo masser af udjævning, så den kan sidde og streame mindst 900p medium encoding måske. Men lige knap nok fast encoding måske i OBS, så du faktisk får en rimelig fornuftig kvalitet på Twitch også. Men selvom man ikke har en Threadripper derhjemme, der skal sidde encode. Så den får altså også rimelig god encoding power. Så må man så lige overleve med, at den lige går lidt ned i frames, når man sidder og spiller på LAN. Men altså, der er rimelig meget power i. Så man kan faktisk også gøre sådan, den er fuldt vandkølet, men det vil jeg ligesom lade være med, fordi det ødelægger lidt princippet i den altså, at den ikke vejer så meget. Okay, så mens Mathias er i gang med at lige at sætte de sidste dele på computerne, lige på alle kabler på plads og så videre. Det mangler lidt sådan en til at holde den her, men det jeg har i hvert fald en derhjemme, hvis det skulle gå helt galt. Men i hvert fald, vi skal lige have tjekket grafikkortet, fordi det er jo den helt store base her. Den skal vi lige. Det er nemlig GTX 1080 Ti fra Palledag Super Jetstream, som der åbenbart skulle være rimelig lydstille. Og nu ligner det godt nok sådan en ordentlig klods her med lidt grimt design, men når det kun er os, når der er ingen, der skal kigge ind i den, så er det vel lige meget. Og smagen er det subjektiv, jeg kan godt lide det. Er det det? Jamen det er sådan dejligt militaristisk, jeg kan ikke lide den, når de er alt for farvefulde. Okay, kæft, det er meget stor. Det ser godt nok lidt tykt ud, i forhold til min Strix i hvert fald. Det er altså en led måde at fucke det her. Jeg tror faktisk lige det på vippen af, hvad kabinettet kan holde til. Tror du det? Så er vi i hvert fald heldige, hvis den kan holde. Så er der lige lidt ASMR.
Det er særligt dejligt, hvis man sidder med headset på. Har du hørt det? Nej, så. Når man lige sådan, folder noget papir eller sådan noget, mens man headset på, bare skruer helt op for volumen. Åh, ja, det fanger den bare. Det er godt. Så ser jeg i hvert fald vågen. Det her det bliver lidt en svær opgave, så det kan godt være, at jeg kommer til at bande lidt nu. Og så skal jeg have strømforsyning ud for at gøre det. Skal du strømforsyning nu? Ja, det er virkelig ked af. Jeg har ikke regnet med, at den lige passer på længden, jeg sådan gik på. Men er det ikke bare, man kan ikke få det her på? Nej, for det er nittet. Ja, okay. Jeg ved ikke, om man kan sende den her. We be right back with fixed computer. Guys, det vi simpelthen er i gang med nu, det er fordi, at grafikkortet det er simpelthen så stort, at vi ikke kan få det ned i, så vi lige nu er lige i gang med lige at lege lidt ved, konfigurere lidt ved vores kabinet her. Så vi er i gang med at lige at skære en lille bitte smule af, så der er plads til det, så vi kan få det ned, fordi det er simpelthen så tight det kabinet her, så det bliver noget. Og der kommer selvfølgelig sådan en udfordring her, når man bygger sådan et billede her i sådan et kabinet, men vi håber på, at det kommer til at virke. Nu er det faktisk CPU'en, der bare skal virke, når vi får det grafikkort der i, så krydser vi fingre. Men vi fik kortet, ikke? Og så tror jeg, at det vi gør med de der køler, der sætter vi simpelthen på siden her, fordi det kan man faktisk gøre med panelet. Så vi sætter dem på siden i stedet for ned i bunden. Vi var ikke lige forberedt på, at det var så tykt der. Men ellers er alt under control lige nu. Jeg synes, at jeg skal ud med min far og spise, fordi det er den tid på aftenen, så er det sjovt nok. Men så var det, at ligesom vi stod ind i det problem, at vores kabler her, de var lidt for høje, til de kan komme ned, og så vi kan lukke kabinettet her igen. Så hvis vi ser her på siden af, de stikker alt for meget op. Så det Mathias har tænkt sig nu, det er, at han har tænkt sig at skære lige toppen af her, så der er plads. Håber vi på. Det burde det være, ikke også? Gør det vel. Jeg ved så ikke, hvor langt du er, når vi kommer tilbage igen, men... Det bliver noget pillearbejde, men hvis jeg kan få den ned i den højde, der skal til, for at vi kan lukke låget, så bliver det lækkert. Så bliver det lækkert. Så det bliver gjort, og så må vi se næste klip, om det lader sig gøre. Hvor var det grafikkortet, det sad? Hvor har vi strømmen hen? Jeg vil godt se, det der strømstik der, fordi nu mens lige vi er jo væk, så Mathias har lavet en meget hurtig løsning. Så kan man se det? Han har puttet tape over nu, men han har skåret en del af det af, for det ligesom ikke skulle, fordi så ellers ville der ikke være plads til det. Men altså, den ser hardcore ud, den der maskine. Er den fed? Det synes jeg. Altså, du sagde, du var lidt chillur, eller hvad? Men problemet er, at du kan ikke høre den. Nu prøv lige. Du kan ikke høre den, fordi altså, min radiatorlarm er på computeren. Den siger ikke noget, lol. Prøv lige at overveje, og så når jeg får min Fredbear vinde stuen, jeg kan intet høre. Mm. Men det er jo det, der er så vanligt, det er derfor, jeg vil have dig til at have, selvom det ser sådan lidt mærkeligt ud heromme bagpå med postpolæg. Ja. Jeg ved godt, at der skal støvfilter på, og det kommer der også. Men det er den eneste måde, jeg kan sørge for, at den her CPU, som jo i princippet er et beast, ikke kommer til at larme. Præcis. Okay. Det giver bare, altså når der kommer sidepanel på, larmer den jo slet ikke. Det der giver bare én mening. Men der er mange, der siger, hvorfor push-pull, det er nok med bare én, ikke? Men når du har 92 mm, så svarer, ja, præcis, når det er så lidt. Så svarer det cirka til en 120, så det er den eneste måde, jeg kan sørge for, at der er nok airflow på. Præcis. Det er jo hardcore. Ja, vi har slået lidt beskæringer i kabinettet, men altså, det er succes. Altså, vi har skåret der. Men skulle vi lige se noget Cinebench og sådan noget hurtigt? Jamen, det kan vi godt. Så vi fik simpelthen bygget computeren færdig her, og den skal hjem og teste, og så lige se, hvor beast den faktisk er. Jeg mener, at Mathias han har smidt 5 GHz overclock på, kan det passe? Han har smidt 5 GHz overclock på, så den skulle køre 5 GHz, og så skal vi lige se, når vi kommer hjem, hvor godt den kører og så videre. Den burde køre, som den, som vi regner med, og den siger heller ikke noget som helst. Den er fuldstændig complete, og den er kører som forventet, håber jeg. Så hvis I godt kunne tænke jer sådan en PC her, eller bare noget, der sådan ligner noget, I sådan selv finder på, hvad I lige finder, der kunne være fedt. Et fedt kabinet, I gang med nogle dele ind i, så kan man altså skrive til Magnetron, og så høre om det kan lade sig gøre, fordi så står de klar til at hjælpe. Og så eventuelt også bygge computeren for jer, hvis det ikke gider. Så husk at tjekke dem ud, der er linket i beskrivelsen til dem. I hjælp med det her build, og det sætter pris på, for det kunne jeg ikke gøre selv. Der har været meget problemer med det her. Der har været custom builds, der skulle skæres noget af, for at det hele kunne passe. Så det er lige på kanten, men det kunne lade sig gøre, og det kunne ikke lade sig gøre uden hjælp fra dem. Så tak til Magnetron, og tak til Mathias. Jo, selv tak. Så vi ses i min næste video. Hej.